Hej, mit navn er Christian Tonsgaard. Jeg er opsættrykker ved Lasertryk i Aarhus. Jeg vil ganske kort fortælle omkring vores opsætmaskiner. Vores maskinpark består af en 8-farvet UV-maskine og to 4-farvet trykmaskiner. De to 4-farvet trykmaskiner kan trykke med vandlak. Fordelen ved det er, at kunden får et eksklusivt look på deres tryksager, men også at man kan efterbehandle tryksagerne meget hurtigt. Vores UV-maskine, den tørrer ved lys, og der kan vi tage produktet videre direkte til efterbehandling, uden tørretid. En trykmaskine er, for at forklare det simpelt, så er den bygget op i tre bidder. Vi har et apparat med noget infeed, hvor papiret kommer igennem. Vi har en masse trykværker, hvor farven kommer ned på papiret. Og så har vi en udlægning, hvor vi så står og laver vores kvalitetskontrol. Ganske kort fortalt, så består et trykværk af en farvekasse, en masse valser, et fugteværk, en pladecylinder, en gummiludcylinder og en modtrykcylinder. Men lad os gå en tur ned omkring maskinen. Apparatet her er den, der sender ark igennem maskinen. Den maskine her, den kan trykke med 15.000 ark i timen, og hvor de to 4-farvede maskiner kan trykke med 18.000 ark i timen. En typisk trykmaskine består af 4 værker med sortsyre, magenta og gul. Den her, den er så bygget op på den måde, at vi kan trykke 4 farver på begge sider. Det, der er fordelen ved de nye trykmaskiner her, det er, at kvaliteten er meget ensartet. Vi har et måleudstyr indlejrende i maskinen, der måler arket hver 7. ark, der kommer igennem. Og det vil sige, at det giver en meget, meget ensartet tryksag til kunden, som får slutproduktet. Og det skulle meget gerne være ens fra det første ark, vi kører igennem, til det sidste ark, vi kører igennem. Det der er en trykplade. Og det er dem, vi sætter i trykværkerne, som så tager i mod farve og laver et aftryk ned på en gummidug, som så igen laver et aftryk ned på et stykke papir. Trykarken kommer ud hernede, og hvor der er sådan, at vi har nogle hjælperedskaber til at kunne sørge for, at vores tryksager den har en ensartethed, og vi kan holde øje med en masse andre faktorer, som jeg ikke lige vil komme ind på her. Men det, der er fordelen ved eksempelvis den 8-farvede maskine her med UV, det er, at den her tryksager, der lige er kommet igennem maskinen, den er fuldstændig tør og er klar til efterbehandling med det samme. De to 4-farvede maskiner, de kører så med vandlak, hvilket så giver et eksklusivt look til det færdige produkt. Det var ganske godt fortalt. Jeg håber, at vi fik lidt ud af det, så tak for nu.